Og fucked JJ! Yeah! Spændende om det lykkes. God screening af JJ, så er han fri. Åh, oh, det er godt lavet. Laver afleveringen, tager Longway for den. Lærke i hjørnet. Åh! Oh! Leder efter Juf. Og blokke JJ! Lige ved at miste den. Ej, hvor er han stor! Finder JJ, han har ramt en i dag. Pump faker, afleveres Corey. Få den tilbage. Ja, det er det godt. JJ. 3 point. Ind til JJ. Lad os se, hvad han kan mod Galloway. Driver, lille hook. Og den er der. JJ prøver at drive lidt på Jufa. Så kommer han bag om ham. Han kommer forbi Just Fortune. Vi samler op af JJ. Godt forsvar. Juf mister den. Ja. Brænder. JJ med rebound. Score. Det var det. Hello, Youngway. Og så står der Yuki helt fri. Lille pump fake. Og så blokker JJ. Just Fortune. Driver. Afleverer til JJ. Hvor er det godt spil. Ja, det er godt, han ikke skyder den der. Det er altså ikke det bedste skud, de kan få. Nej. Prøv at bakke Ryan Evans ind i stedet for. Det er godt forsvar. Endnu bedre angreb. Hold nu op. Brantley Bynum. Vinder altså, JJ. Som vi, hvis man lige er kommet ind, er kommet lidt sent ind i på grund af tekniske problemer. Corey finder Brantley Bynum. Han driver afleveren til JJ. Åh, oh, en poster! Ej, hvor han kom med bolden, mand. Åh, oh, hey! Corey Silverstone. JJ. Money. Fortune ind mod Corey. Oh! Vent, Chiang, at Duke ser lidt større ud. Er du enig i det? Der kommer noget. Wow, han blokker ham igen. Yeah. Kommer til kurven. JJ, JJ! Yuki til den. Oj, endnu! Den bliver stjålet af Just Fortune. 2-1, det kommer en alley-oop. Det tror jeg, han tager med. Thomas Lærke bliver blokket. Jeg kan se, at selve rammen, altså kropsrammen, er større på Michel Jufin. Var det et blok? Det er jo bare enum. Ja, det må man sige. Selvom der ikke er meget hen for de andre spillere. Så. Noget højere efter den her kamp. Oliver Strø. Så, hvad kan han derinde? Ja. Altså. Just Fortune, JJ, rammer han den? Det gør han da!